Hej og velkommen til en dag i mit liv. Så her er jeg lige vågnet. Og så sidder jeg egentlig bare og ser lidt film. Og så vil jeg egentlig bare begynde at læse en bog. Og så er jeg mig egentlig bare klar, fordi jeg skal tage hjem til min veninde. Og her har jeg egentlig bare gjort mig klar. Og her er jeg egentlig bare kommet hjem til min veninde. Og så går vi ind.